Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sko fra Rieger. Her har vi fat i en super smart herresko, lavet i en meget flot grå farve. Der er gode detaljer på den her sko med røde og blå ting på, og så ellers flotte lyse syninger. Skinnen her er skåret ud, så der er lidt lufthuller i, så det er sådan en meget let luftig sko. Blød og fleksibel, stødeabsorberende hele vejen over, og så rummer den altså rigtig godt ud i bredden. Det er en snørresko, så man kan enten stramme til, hvis man har en smal fod, eller lige løsne, hvis man har en bred. Indvendig, aftagelig såler, man kan tage op og lufte om aftenen, når man kommer hjem. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.